Mit navn er Jakob Fausing fra Barco. Barco sælger hundefoder på abonnement. Hvis du er blandt de 1,6 millioner, som hver måned skal have indkøbt hundefoder, ja, så har vi verdens bedste løsning. Hvis du nogensinde har løbet tør for hundefoder, eller har besvær med en stor 15 kilo sæk, eller du ikke har fået leveret til tiden, så er vores abonnement med påmindelser løsningen for dig. Der er mange, der sælger hundefoder, men vi er meget få, der sælger din hunds yndlingsfoder på abonnement. Vi har gjort det nemt for dig som hundeejer at få fast levering af hundefoder i et interval, som du altid selv kan justere. Der er tre ting, jeg gerne vil have, at huske om Barco. Du kan få din hunds yndlingsfoder på abonnement, du kan få det i et interval, som du selv vælger, og du slipper for besværet, og du løber aldrig tør. Teamet bag Barco har alle skabt virksomheder, som i dag omsætter for millioner, og det har vi tænkt os at gøre igen. Tak. Det er svært at stå foran en stor forsamling, men jeg synes faktisk, du gjorde noget meget fint, da du lige var ved at gå i stå, fordi du tog lige et øjeblik til at komme videre, og så kom du stærkt igen. Jeg hedder Mikkel Kjeldorf, og jeg vil gerne fortælle jer om et milliardmarked, som ikke anede eksisterede. 1 milliard kroner. Så mange penge glemmer danskerne i skat hvert eneste år. Det er der tre grunde til. For det første, så er skat noget bøv. For det andet, så tror danskerne, at alle deres fradrag bliver automatisk indberettet til skat. Det gør de ikke alle sammen. Og for det tredje, så er en revisor rigtig dyr for en helt almindelig dansker. Derfor har vi lavet webtjenesten fradrag.nu, hvor du får 249 kroner plus 10% af de fradrag, vi finder, kan få gennemgået din årsopgørelse. Vi har på en måneds tid fundet fradrag for knap 200.000 kroner til helt almindelige danskere. Vel at mærke, i det mest automatiserede skattesystem i hele verden, så virker det her, så virker det overalt. Når du kommer ind på selve løsningen, det er, at du forholder dig til de fordele, som jeres løsning genererer for den potentielle kunde. Du sælger ikke produktegenskaber, og det er jo en klassisk erfaring, så rigtig godt gået. Hvem her elsker at vaske tøj? Alle dem, der elsker at vaske tøj, rækker hånden op. Okay, der er ikke særlig mange, og jeg tror ikke på, at I elsker at vaske tøj. Jeg vil ikke snakke om så meget om det, vi laver. Vi vasker, henter, leverer og folder faktisk tøj på faktisk kun 48 timer. Men det er ikke det, jeg vil fokusere på. Jeg vil fortælle en historie om en dame, som benytter sig af washer. Hun er en ældre mor, har tre børn, og også er enlig mor. Meget karriereorienteret og bruger rigtig meget tid på at passe sine børn, og sørge for at få dem til fodbold, og ja, lege med sin datter, og hvad det nu end kan være. Men hun benytter sig af washer og har gjort det sidste halve år. Det har hun gjort, fordi vi sparer hende for tid. Og det er det, washer handler om. Vi sparer folk for tid på noget, der er irriterende. Brug det på noget andet, på at lave noget arbejde, f.eks. nu, når der er en masse iværksætter her. Brug det på at lave en bestilling til din mor, fordi hun vasker dit tøj. Al den her tid her, den kan bruge til noget andet og være helt vildt produktiv. Danskeren vasker cirka i gennemsnit 264 gange om året. Så det er det, washer handler om. Spar tid. Washer, vasker tøj lige til døren. Tusind tak, folkens. Jeg synes, du gør det rigtig godt med din storytelling. Det synes jeg er rigtig godt. Men igen, jeg har lidt så meget, men jeg vil gerne se nogle markedstal. Du kan sagtens få bare for mig, så efter, ikke? Så kan du gøre en god vise. Vinderen af årets fest 2014 er Mikkel Kjeldorf fra Barco & Sundhed. Godt til dig, Mikkel. Hvor er du? Godt til dig.